slag er sponsoreret af Ready to Clean. Wessam, det er et par dage siden, at du fik din debut her for SIF. Gør den stadig ondt? Ja, det er sådan lidt en ambivalent følelse, ikke? Fordi jeg er utrolig glad og stolt over for min debut i den første kamp, jeg er udtaget til. Men det var ikke lige, hvad jeg havde håbet på. Det var ikke lige, hvad jeg havde drømt om. Og det var også nogle svære betingelser at komme ind under, men det er bare videre på hesten. Og det er dejligt for os som hold og for mig som spiller, at vi allerede har en mulighed igen på onsdag. Set udefra, så skete der i hvert fald noget, da du kom på banen, når du kommer også til nogle chancer. Sådan spillemæssigt, hvordan synes du, det fungerede? Jamen, altså, jeg synes sgu egentlig, at jeg gør et fint indhop, men jeg skal selv lige i gang. Jeg har ikke spillet kamp i et stykke tid, og min preseason i OB har heller ikke været 100% perfekt i forhold til at være med i træningskampen og være med i alle træningerne. Så jeg skal lige finde fodboldformen og komme helt i tip-top form, så tror jeg også, at jeg nok skal give igen her. Men jeg synes sgu selv, det var et fint indhop, og jeg var involveret i meget af det så selvfølgelig. Holdmæssigt, når man har leveret en ikke så god præstation, så er det jo meget rart at få en kamp igen hurtigst muligt. Ja, altså 100%, det er sådan noget, vi har snakket om, at vi kan bounce back igen allerede på onsdag. Det er vigtigt for os som trup og som hold, fordi der er en fantastisk energi og en fantastisk moral i truppen. Alle har det godt med hinanden, og jeg tror egentlig også nogle gange, at så skal man prøve at vente positivt sådan et nederlag, som vi får der, og så sige, okay, en kold spand vand i hovedet, og så ligesom sige, vi skal arbejde herfra. Nu ved vi, at der er ikke noget, der kommer givet nemt her i første division, og det var måske også en god start lige at få. Så er man klar til resten af sæsonen forhåbentlig. Og nu har vi så Skive herhjemme. Et hold, der i hvert fald tidligere har voldt flere tophold problemer i første division. Hvordan ser du frem til den kamp? Jamen, det bliver en spændende kamp. Det tror jeg, alle kampe i den her sæson, de gør. De bliver nogle svære kampe, det bliver nogle gode kampe. Altså, der har man også bare set på resultaterne her i første runde, ikke? Så det bliver en god første division, og generelt mod Skive. Nu spiller jeg mod dem to gange sidste år. Jeg tabte den sidste kamp mod dem, og der de er et godt organiseret hold, og de er gode i deres dueller, i deres anbold, og det er sådan lidt et robust hold, hvis man kan sige sådan. Så de spiller meget med musklerne, og der skal vi prøve at få dem til at løbe nok, til de ikke kan mere.